Det er så blevet anden dag på vores overspringer eventyr her. I går, jamen, der lykkedes det at få en enkelt fisk omkring de 50, og det var da fantastisk, altså nu hvor vi ikke rigtig har fisket her før, at det bare lykkedes at få sådan en fin fisk, så var dagen egentlig reddet. Men nu, forholdene er helt anderledes. Vi har noget meget mere solrigt vejr i dag, og pladsen, vi besøger her til at starte med, jamen, den består altså af flere rev, og så nogle rev, som går længere ude i vandet, end 20 meter ude fra strandkanten. Så det bliver sådan noget med at afsøge en masse vand i håb om, at vi kan lokalisere fiskene nu her. Men altså, det kribler af fingrene for at komme i gang. Forholdene, de ser super fede ud, så vi må se, hvad der sker i hvert fald. Vi krydser fingre for, at det er i dag, at den helt store, den kommer på land. Far, fisk, Henrik! Sådan! Ej, den er fin! Sådan, far. Ej, hvor fedt, er den fin? Den er helt blank, det Ja, den er. Ja, det er fint. Den er ikke for stor. Ja. Den skal nok være over mål, den der. Oj. Oj. Sådan der. Jamen, det var da den første fisk her fra morgenstunden af. Fisk! Så var der en. Oj. Ja, så var der fisk. Det er en fin blankfisk omkring omkring de der 40 cm igen. Sådan der. Yes. Så er vi i gang igen. Vi har seriøst ikke fanget en fisk under mål på den her tur endnu. Det er godt nok imponerende. Vi har kun fået blankfisk, og de har været mellem 45 og 50. Det her, det er vitterligt. Første spot, vi besøger på anden dagen her, og vi har bare fisk med det samme. Sådan havret her. Lige omkring målet. Hugget hårdt og kontant på sandilen. Fisk! Jeg troede, jeg følte, jeg havde skidt på, og så kiggede jeg den helt vildt. Men det kan altså også være effektivt med de her sandils. Så. Hold op, vi har godt nok fundet nogle fisk i dag. Fin målsfisk, som bare hamrer til den her sandil. Den får friheden der. Upti! Afsted var den. Og det er simpelthen bare lige herude på revet, at tingene de spiller. Så nu fortsætter vi. Nu er det Henriks tur til at få en fisk nu her, så nu må han få første kast derude. Skal vi prøve at bytte stang måske så? Skal vi bytte stang? Vi har gået hernede ved kysten i 2 dage nu, og man må bare sige, at det har overrasket os positivt. Det har virkelig været to gode dage indtil videre, og vi har stadigvæk halvdelen af dagen i dag tilbage, så det bliver spændende at se, om vi formår at finde nogle fisk her til allersidst. Men jeg vil også hurtigt lige komme omkring, hvad det er for noget grej, jeg har brugt de sidste 2 dage. Og det er nemlig en nyhed, som lige er kommet på shoppen. Det er Westin V3 anden generation stangen. Den her, jeg går med, det er en 9-fods med en kastvægt op til 30 gram, fra 7 til 30 gram. Aktionen på stangen er lidt hurtigere end den foregående, det vil sige, at den kaster fantastisk med en avn omkring de 20-22 gram. Lige nu der går jeg med en sandil her i Matt White i 19 gram, og den kaster så bare fantastisk med det. Så til det her yderkystfiskeri, som vi går og fisker lige nu,
det er en stang, som er perfekt tilegnet til det fiskeri. Den kan også sagtens bruges inde i fjorden, hvis man godt kan lide en stang, der er lidt stivere end den foregående og har en lidt hurtigere aktion. Så super fed nyhed fra Westin af. V3'eren, anden generation. Fisk! God bedre fisk! Den kommer. Den var der. Yes, man. Det er som om de her rev her, de bare holder på en hel masse fisk. Sådan en fin basse på en 45-48 cm sving. Det er i hvert fald den største i dag nu her. Og så får den friheden igen her. Tak for kampen, fisk. Så får du friheden. Og afsted var den. Så det er bare med at klø på, selvom det er iskoldt det her vand her. Så er de fisk, de varmer bare, så man kan holde den kørende derude. Det er mega fedt. Med de 4 fisk, vi fik om morgenen, var forventningerne til resten af dagen sat rimelig højt. Vi havde en forventning om, at de næste par rev, vi ville besøge, nok skulle holde på lige så mange fisk, som vi har mærket tidligt om morgenen. Men i takt med, at solen forsvandt fra himlen, og de lyse timer begyndte at rende fra os, så måtte vi bare indse, at det heller ikke var i dag, at vi ville rende ind i den store overspringer. Da vi var kommet tilbage igen til sommerhuset, og roen den var faldet lidt på, så begyndte vi at trække på nogle af de erfaringer, vi havde fået fra de 2 foregående fiskedage. Vi begyndte at kunne se et mønster i, hvornår de enkelte pladser fiskede allerbedst, og på den her måde så fik vi hurtigt lavet en slagplan for den allersidste fiskedag. Vi kunne på vejrprognoserne tydeligt se, at dette ikke ville blive nogen nem opgave, da vi nok skulle ud og slås i nogle rigtig høje bølger. Men med ja-hatten på, så drog vi afsted, og hvad den her dag den bragte os, vil blive husket rigtig, rigtig længe. Henrik. Dum. Nu gør vi det. Fisk! God fisk! Den er god! Nøj! En fisk! Ej, ja. Kan ikke lide. Ja, det er en rigtig god fisk, det her. Ej. Det sagde bare dunk. Ej, så er det en, der ringer også. Den kan... den er god, Henrik! Hej. Okay, det her... Vil du pumpe dem op på stranden, eller? Nej! Der er flere derude, kom så. Der er ikke andet, vi gør. Det der, det var en 4 kilos blankfisk. Det der, det var 70'eren. Det er lige startet på helvede. Inden at vi begge to satte os ind i den bil her til morgen, på dagen, hvor vi ikke regnede med, at vi skulle afsted, der havde man alligevel en fornemmelse af, at det sådan set var de rigtige forhold. Det var lige præcis de forhold, der gjorde, at man hellere vil sidde derhjemme på sofaen og nyde en varm kop kaffe, og slet ikke tage ud og fisk, fordi at i dag der er blæst på, og der er en grad i luften, altså det er pivkoldt, og man står halvfryser, og det er koldt for fingrene, men det er jo det, altså det er det, der skal til, for at man skal have større chancer for at få fat i den helt store, fordi de andre dage her, vi har kun haft fat i 45-50 cm fisk,
Og jeg tror, det var anden kast ude på det rev i de høje bølger. Så sagde det bare smæk. Og det... Alle de andre fisk, vi har fanget, har vi fået. Altså, vi har slet ikke mistet nogen eller noget. Og så selvfølgelig den her ene fisk, som man har gået og jagtet så længe over hele vinteren. Den mister man. Det der, det var min største kyststad, jeg har haft på nogensinde. Der røg der. Så vi må have den på og klø videre. Der er ikke andet for. De her bølger og det her vejr. Hvis det ikke var fordi man bongede den i morges, altså så er det hele værd at stå her og fryse af pommeren til. Og være drivvåd over det hele. Det er andet, vi besøger nu, og vi har ikke mærket noget endnu. Men for den, hvor håber vi bare, at en af os får den fisk, vi har taget ud for i dag. Måske havde jeg også noget der. Enten så er det en sten, eller også så er det helt seriøst fisk. Det der, det var sådan, den trak skulle lige. Dunk. Sådan, Henrik! Sådan! Woohoo! Så var det fisk derude. Nej! Vi har det lidt hårdt der i dag. Det kunne det jo egentlig, så er det jo fisk sikkert. Jamen det har været fisk, vi har mærket begge gange. Fordi det var lige kvindt med det der. Ja. Som I kan se her, så er forholdene altså helt anderledes. Vi går i nogle omgivelser, man nærmest slet ikke skulle tro var Danmark. Det er en helt unik oplevelse at være på de her kanter. Vi går begge to med nogle krasse farver lige nu, fordi vandet det er rigtig fint uklart, hvis man kan sige det sådan. Vi har altså noget vand, som er godt farvet af de omgivelser, vi befinder os i. Og det er bare alt sammen med til at gøre, at festen ikke er så sky derude. Sådan, Henrik! Sådan, Henrik! Shit! Yes! Det må bare for guds skyld ikke stå af, den her. Gud, sådan, Henrik! Det er fuldstændig... den kommer ind her. Ja, det er sådan 50 cm fisk. Jeg prøver at nette den. Yes! Hold da kæft. Sådan, mand. Fedt. Så lykkedes det endelig. Helt ude i kastet, så fik jeg endelig min fisk. Det er en super fisk, som er lige over målet, helt blank. Jeg vil skyde den på omkring de 45 cm. Så det er dejligt, når tingene det belønner sig. Så nu får den altså lige friheden igen. Og afsted var den. Det er lækkert, mand. Sådan. Rigtig god fisk. Kanon. Det var så enden på vores tur efter den helt store fisk. Man må bare sige, at det har været helt fantastisk at være ude ved kysten igen. Det er som sagt lang tid siden, vi rigtig har været afsted, og bare kunne få lov til at stå og fiske i de her omgivelser har været helt unikt. Ja. GoPro slutter her. Batteri dødt. Så vi vil bare sige tusind tak, fordi I gad at følge med på den her lille rejse efter den helt store fisk. Vi mistede den til morges her, der havde vi chancen. Det var fisken, vi kom efter. Så vi må bare afsted igen en anden gang og se om det kan lykkes der. Så tusind tak, fordi I så med og knæk og bræk derude.